Og jeg er homo. Er vi på? Og så knipper vi. Ja, vi står så her i hjertet af Haslev City. Hjertet af Haslev, yes. Hjertet af Haslev City. Vi skal til at gå ned og interviewe nogle folks. Om, eller folk, ikke også? ja, om comedy i Danmark. Yes. Vi skal ned og interviewe Danmarks befolkning. Ja, fucking små knive, ikke også? Godt. Så står vi så herude uden for Fakta. Fakta, ikke også? Det har så ikke noget med noget at gøre, men ja. Fakta. Det er sgu okay. Vi går videre. Ja, vi har så interviewet 3 folk. Den ene anede ikke skid om stand-up comedy, den anden havde ikke tid. Og den tredje synes, at stand-up komikere i Danmark ikke var sjove. Fuldstændig. Lort. Så vi må finde nogle flere interview. Fuldstændig, yes. Bang the face. Så skal vi videre nogle møder i Haslev. Meget er endegyldigt. Nej, for fanden! Haslev er bare en kedelig by. Og hvis vi ikke finder nogen skægge folk i Haslev, noget humor i Haslev, så knipper vi dem. Vi har fundet Rasmus Rubin. Hvad har du at sige til det, Rasmus? Jeg er meget, meget sur i dag. Så gør det kort, ikke? Det skal vi nok. Godt. Hvad synes du om comedy? Stand-up comedy. Det kommer rigtig meget an på, hvad for en komiker det er. Hvad synes du om stand-up comedy i Danmark? Det kommer rigtig meget an på, hvad for en komiker det er. Hvem er din yndlingskomiker i Danmark? Okay, i Danmark, så må det være Rune Klan. Rune Klan, han er også for sej. Hvad synes du om anden? Okay, han er sjov. Vi er nede i Haslev og skal finde noget. Og nogen, som ved om noget stand-up comedy. Og vi har fundet lidt fra. Vi er lige forbi. Fair nok. Hvem er din yndlings stand-up komiker i Danmark? Det er Anders Madsen, helt klart. Han er også sej. Hvorfor er din yndlingskomiker Anders Madsen? Fordi han simpelthen er den dygtigste stand-up-komiker overhovedet. Han kan meget mere end de fleste. Ja, Rune Klan er heller ikke så dårlig. Men han måler sig alligevel ikke med Anders Madsen. Ej, hvis det ikke var på trylleriet, så er det... Ja, det er rigtigt. Hvad synes du om dansk stand-up comedy overall? Det er udmærket. Det amerikanske Oscar. Især Steven Okay. Okay. Ja, så har vi fået klaret det. Og det længere tilbage, Patrick. Ja, okay, det hører dig. Jeg er klar. Godt. Det er godt. Det var ikke praktisk. Det var så optaget. Det har jeg. Nu er vi pisse sure. Så knipper vi. Skal jeg få op med det? Nej, jeg kan ikke Hun lå med den der. Hun lå, nu taler hun, ellers så får hun med den her. Okay. Inden ikke, der må det være Stevens igen. Hvad synes du om anden? Altså, de der i søen. Vi smutter. Har du 2? Det har jeg faktisk. Få dem. Ja. Jeg har brug for kage. Meget. Hvor har du det? Må vi få de 2 kroner? Det bliver med at interviewe dig, til vi får de 200. Jamen, så har I snart brugt batterierne op. Så det har I den. Dammit. Du vinder igen, Rasmus. Vi klipper i det. Ja. Vi ses.